gentagelse. Det kan man jo ikke rigtig beskylde jer for. I er jo nytænkende og kommer med et nyt koncept og nye idéer. Og at sige, at I sætter også overliggeren ret højt med temaet for denne her audition. Prøv at høre, det I to gjorde der før, ude i sandkassen og skubbe til de andre børn, det vil jeg ikke have. Vel? Nu må jeg lige løfte den her pegefinger og sige, hov, det går ikke. Vel? Altså, det handler om, at vi alle sammen skal være her, ikke? Så lige have det ind i hovedet en anden gang, ikke? Det går ikke. Vi leger ikke på gyngerne endnu. Godt. Den gode, den onde og den grusomme er den mest anmelderroste og den bedst instruerede film nogensinde. Ja. Det er jo det, der lever op til, men jeg må sige, at jeg glæder mig virkelig meget til at modtage jeres ekspertise. Det gør jeg virkelig. Hvor du tror du ikke på, at vi har den ekspertise? Jo, selvfølgelig. Det er jo også en ret stor opgave, I påtager jer. Det skal være noget ordentligt noget, der kommer ud. Folk betaler for pokker penge for at komme ind og se det. Er I klar til at løfte den her opgave? Ved I, hvad det betyder? Så ja. Jeg tror ikke rigtig, de forstod opgaven med det. Hvad det var, I skulle. I så fuldstændig fortabt ud. Altså, I lignede en flok unger, der ikke kunne finde noget. I så rigtig dumme ud, vil jeg sige. Altså, det går ikke. Det går ikke. Ej, prøv lige at tage lige lidt sammen, ikke? Kom lige op i gear, ikke? Sig lige godt så. Altså, I skulle have set jer selv. Altså, det var frygteligt. Altså, det gider jeg slet ikke se igen. Altså, lige kom ind i gang, ikke? Kender I Jesper Lamsler? Nej, han er heller ikke særlig kendt. Men han fortalte også historier om skolen. Han var nytænkende, havde gode idéer, forfatterdrømme. Ved hvad han endte med? Redaktør på et fucking krydsordsmagasin. Er det det, I vil? Kom her med jeres latterlige instruktørdrømme. Som om I kan noget. Træk nødbremsen, inden I bliver ansvarlige for, at skoleforestillingen bliver en fiasko. Hvis jeg kunne ikke, der taget dit ansigt, jeg har mast ned i jorden. I fortjener simpelthen ikke det her. Altså, det er utroligt, som det her er bare får mig helt op i det røde felt lige nu. Og det her, jeg vil ikke bare, hvis jeg kunne, jeg vil hive jeres øjne ud, og I fortjener at vide, I fortjener at mærke, hvordan det her det er. I fortjener at føle det på jeres egen krop. I fortjener at dø. Godt. Forstår I det? Altså, forstår I, jeg mener det her? Jeg mener det virkelig. Jeg vil... Ja, fuldstændig. I fortjener det her, nogle af jer.